Hello everybody, så er det mere Shankety Shank. Og vi fortsætter hvor vi slap med ham der røvhul der. Og en backstabber. Viste det sig. Sådan, så gør vi. Jeg havde helt glemt de loading sider. God. Det er nok crazy shit. Og nu skal jeg lige huske hvordan fanden styrer. Nu skal jeg lige gøre dum. Karma? Okay. Skal vi se om det var bedst at bruge D-pen eller en low-pen. Lige så det var en low all the way. Men lidt hvorfor fanden? Fucking Lucy. Give me that shotgun. Yeah. Så, hvem gemmer sig? Hvor deroppe? To svin, som skal øve, det tror jeg nok det gør. Så hårdt at drikke øl. Au! Hey! Hvor fanden har ikke pænt gjort det der? Din douche. Se, jeg kan løbe op ad væggen, så skyder jeg mig bare ned. Fuck sake. Nå, men det der, det var da alternativt. Fuck off. Come on, dude. Are you kidding me? Åh, der kan man også smadre dem. Så er det kun dig og mig, hun. Dre. Dr. Dre. Dr. Huni Dre. Whatever. Vi kan fortsætte bare. Nå, han valgte sig selv at tage springet. Det er da fint nok. Godt for ham. Det skal jeg da ikke lade. Det skal jeg da ikke stå i vejen for. Oh yeah. Kan jeg sgu endnu? De tog ikke en chance, mand. Og de fik heller ikke noget backup, kan man så også sige. Okay, lad os se. Oh shit. Sidst der var det. Smart skal det være, hva'? Fuck sake. Fuck Christ. Dum hund. Au. Fucker, hos dig politimand, wannabe politimand, but not really. Jeg har sgu jonglere ham, ja. Sådan. Så er vi i gang igen. Ja, jeg håber da, jeg når det til Shank 2. Jeg tror heller ikke spillet er så forfærdeligt langt. Ikke fordi, at jeg håber på det kort, jeg lige kan nå det. Ja, hvis jeg tager et par timer om dagen med Shank, så tror jeg da godt, at vi når det. Jeg er klar til Shank 2. God damn it. Håber bare ikke, at de har hævet prisen, selvfølgelig. Åh, oh, nice. Måske lidt mærkeligt afbryde mig midt i en fistekuff, så er man, okay, I'll take it. Yeah, shotgun rain, bitch. Bare big boy. Jeg havde ikke lige troet, at jeg kunne det. Nå, han kunne godt dø. Nå, det er pounds, man ikke kan. Hvad er det? Hvad er lyd? Jeg ved ikke. Måske er der en kat ved min dør, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg har travlt med at shanke. Okay, kat. Og vent. Det kan være, jeg lukker den ind, når jeg har en pause. Hvis jeg holder pause, ved jeg ikke. Oh yeah, slice and dice. Oh shit, son. Jamen det kører da bare. Oh, prøv at se det dodge. Der var det tæskeligt. Au. Skal lige opføre dig ordentligt. Jeg er her for at rydde op i byen, okay? Og for at hæve min kæreste slags kone. Kan jeg så gøre sådan her? Psh.
okay. Lidt fæsen måde, men sådan kan det gøres. Nej, du er ikke med den! Okay, hvad er det så? Så jeg skal kaste en granat derover nu? Okay, men jeg troede så, det lomme den ovenover, men okay. Så hvis han døde, det er så fandme sjovt. Åh, det tror jeg, han gjorde. Okay, down we go. Yeah, yeah. Shanky de shank. Siger du ikke? Goldfish? Sådan er det for nogle steder, du går ind med. Oh shit. Så ser en boss komme, så. Lad jeg nærme sig. Are you kidding me? Det er spiller. Kan I så lade om det? Jeg bliver ved med at skrive. Jeg kan også bare skride dem ud. Hvor vil du gerne? Skal jeg da ikke stoppe dig? Nå, det var ikke noget. Jeg tænkte vel, det var unødvendigt, men der var nok et eller andet crazy. Hvorfor skal jeg det der vide? Jeg ved det jo godt. Jeg tænker, at det er et eller andet specielt, men... Det er dodge! Og så er jeg ren Neo, når de skyder efter mig. Det er jo helt vildt. I kan ikke rigtig finde ud af at dodge min shotgun skud. Ah, fuck! Damn! Det var dumt. Det var meget dumt. Oh yeah. Haha! Bitch! Better recognize! Jeg kan tage den op. Fuck yeah. Nej, kom nu. Damn it! Hvor er våbnet endnu? Okay. Dammit, mister chance for at tage våben. Der er et våben her. Did you stop for a fucking manicure? Where are you? We're in the alley behind the old chain. Send babyface, send action. Fuck it, send everybody. Oh nej, jeg hørte ikke, hvad han sagde. Undskyld. Dumt, der ikke er undertekster. Så bliver Shank 2. New improvement. Subtitles. Better than ever. Fuck yeah! Man kan godt bruge det hølle der. Det er hvad der sker. Åh, det var selvfølgelig. Oh my god. Hvor heldig kan man være. Og nu tror jeg ellers lige, det kommer også. Damn! Du er da godt nok easy, hva'? Ah, Jimmy boy! Damn! Hvad står for... Åh, oh, shit, han står ude. Sådan en tough guy, hva'? I wanna be tough guy. Oh, han blev helt over os kigget bare. Så bam, der kom man lige ned. Ja. Så er I alle sammen det her. Det var glad for. Nej, nej, check. Skal ikke lave den samme fejl, som man kom til. Vel, det kunne vi aldrig finde. Ej, det skulle jeg time rigtigt. Hvordan var det, jeg gjorde det der? Dammit dude, jeg vil bare eksperimentere. Jeg tror jeg skal hoppe op eller sådan noget. Det er nok det. Og hvorfor begynder jeg at væske mit ene øje? Det er ikke et særligt sørgeligt spil der, jeg ved ikke hvorfor jeg begynder at åbenbart græde. Skal jeg ikke kunne sige, vækker underlige følelser i mig, det jeg spiller åbenbart.
Weird. Yay! Fuck no. Oh, Christ! Bare sådan en survival lige nu. Damn it! Okay, jeg tror det er tid til frag out. Jeg kan jo få noget damage ind, nå. Damn it! Sådan. Ah, fucking hey. Okay. Nu ser det ud til at være... Ah, crap. Damn it! Frag out! Frag out! Det var en ordentlig frag. Oh, slow down. Det er for meget lort, der sker på skærmen på en gang. Oh, så kom jeg altså med over. Det var fantastisk. Nu fucker mit joystick om mig. Ja, jeg tror lige... Wow, jeepers. Flammekaster? Really? Douche. Sådan. Hey! Godt fem brænd. Brænd lige op i bevegrad, kan du? Nej, det skulle han så bare ikke få lov til. Come on. I det mindste giver man lidt lov til. Sådan. Shit, Shank. You know I was just having some fun with you. I knew you could take those guys out. Yeah, det siger du. I think we should team up, man. With Falcon gone, I could be a new wingman. Ah, please. Really? Tell Angelo he's next. Løb med sin arm for fanden. No, we'll be right back. Do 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 do.